er 6 om morgenen. Og jeg er på vej ud at løbe. Som du kan se, så er der en del koreaner her. Det er hele holdet. Omkring 80-100 mand. Det er ude at løbe om 6. Bare ud at jogge. Det er intervaltræning på programmet i dag, har vi lige fået at vide. Så noget, der trækker lunger. Præcis. Ja, så er der gået en lille time, og I er færdige med at løbe. Så var det en oplevelse at løbe så mange. Jeg vil også starte med at sige godmorgen. Klokken den er cirka 7:15. Og ja, det er meget sjovt. Var det hårdt? Det er hårdt, ja. I skal jo løbe sådan her. Det er et intervalløb. I skal jo løbe sådan her hver morgen klokken 6. Det betyder ikke noget. Jeg synes, det er ikke lige det, der det rammer mig. Eller rammer os. Det er det ikke. Dejligt at løbe. Det er tvælløb. Og så lige, man bliver presset, så det er fint. Det er dejligt. Skal vi godt få noget morgenmad?